tipling, Ertek. De skal jo kunne finde hinanden i lynhurtige pasninger. Lasse Wien er startet fint. Ja, det ser godt ud det her. Ertek, Kaiser afslutning. Ja, det er fri til skuddet, men der er nogle fine illustrationer på, hvad det kan blive til. Det skal de også være. De skal være enormt dynamisk, for de står så højt. De presser kæderne så smalt sammen, Brøndby. Her der er stor fejl, og så er det Ertek. Ertek skal han score sit første mål for Brøndby på Brøndby Stadion. Det skal han. Det er lækkert. Tørt scoret af Ante Ertek. Den 28-årige angriber fra Split i Kroatien. 1-0 til Brøndby. Lynhurtigt til at opfange den løse situation, der opstår. Så er det faktisk Kaiser, der er inde og presse St. Pauli-spilleren til en dårlig tilbagelægning. Her, det er jeg godt lide, den måde, han trækker afslutningen på. Lige venter, og så støder han stille og roligt til den, og forsvaren har passeret ham derinde på stregen. Ej, var det fint. Åh, var det fint af Dominik Kaiser. Frispark. Ja. Men her smider han i tæt rundt omkring fjerne stopstander, der er lige træf på bolden i hjørnespark til Brøndby. Nå, jo, men lige op mellem hovederne på St. Pauli-spillerne i muren. Det bliver så snittet her, men forsøger jo at lige at køre den hen over hårdt så åbne her. Men det her spørgsmål, som jeg har fået et par gange med, at hvad måtte Brøndby har lært af sidste sæson, altså det har du sådan lidt med, det kan vi jo først se, når vi nærmer os afslutningen af sidste sæson, hvis de er med i toppen. Det handler om, det er at komme ud, som de gør her, med friskhed. Og der kommer Dominik Kaiser, den nye mand, sat op af Jung. De kender hinanden fra Leipzig. Og her spiller de fint sammen. 2-0 til Brøndby. Ja, netop så bliver jeg ved at sige, det handler om at komme ud på 0-0. Det traume, de var igennem. Og så bare komme ud sådan her. Fra sæsonstart med fremadrettet, aggressiv fodbold, målrettet og mål i støvlerne hos den nye Dominik Kaiser. Det er godt nok en fin start, de har fået de nye, var. Det må man sige. Også en sjov lille historie om Jung, da han hørte, at Kaiser havde skrevet med Brøndby. Det var han meget overrasket over. Han havde ikke set en spiller med Kaisers potentiale. Han har spillet med ham i Leipzig. Kom til Brøndby. Jeg har også meget tør retor, da jeg spurgte, hvorfor skal han ind fra starten af? Der er ikke noget, der indikerer det. Her, afslutning! Og det er det der problemet ved Ure. Ja, fordi han gør jo det helt rigtigt først på første berøring. Den anden berøring er jo rigtig, rigtig fint. Nu må han efter et fint Brøndby-spil. Ja, vi var meget fornøjet. Halvvejs i første leg, der så det rigtig, rigtig fint ud. Det går ind. Typisk spilcheck. Han er 9 mål i 9 medaljespilskampe sidste år, og så kommer han ind og får lavet sådan en meget tilfældig kasse. Ja, det er jo rigtig fint for Brøndby det her. Det er netop Vilcek, der får scoret. De får brug for alle hans mål i efteråret. Og her kan han så genvinde noget selvtillid. Ja, delvist selvmål også med det. Og nu er det slut. Så Anders Poulsen, han tændebringer Brøndbys optagsfase, og den slutter altså fornuftigt 3-0 over anden Bundesliga-klubben FC St. Pauli.